Jeg kunne ikke lade det, jeg kunne ikke lade det sådan. Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Det er vigtigt, at I ikke falder for langt ude. Der, ikke længere. Sandra, sluk midt. En er stået op her. Kom nu, venner. En er stået op. Ikke, vi blev sikkert 2-0. Godt spillet. Vi skal bare tage det med i vores. Hun tænker, at det Jeppe, det er dig på sygdomme. Okay. Ja. Vi skal prøve at se, at jeg gør det. Jeppe. Ja, det er jeg er nødt til at se det lidt bare, Dan. Ej, vi kan godt se det. Se, hvis du ser en fire dage. Silas, kom med. Silas! Jakob Nabo! Kom nu, venner. Vi går og sover hernede. Jeppe, følg med her. Her. Stor chance. Godt også, mand. Lulu. Kom så, Kobe. Kobe. Hvad
er det nu. Sådan. Det er din sag. Der er kom nu her. Jeg tror ikke, det går helt så godt. Kom så, Noel. Silas, kom nu! Drenge, kom nu! Undskyld, hvad blev jeres kamp? Jeg kom 3-0. 3-0, og I spillede mod Karlsson. Tak. Nu er vi i det, I vil ikke få den. Kom nu i gang derinde. Åbne! Åbne! Kom nu, Magnus! Kom nu frem, mand. Kom, tag nu meter. Brav. Første gang afmiddel. Gubbi i det, der er ikke gubbi. Det er sådan lidt nede i det, ikke? Det lader sig falde ned. Uvante positioner, men det skal jeg også. Det er lige foran ham. Kom med! Det er mand, der retur! Se nu, Ole. Se nu, Ole. Godt. Tak også, mand. Bare giv mig en mål nu, mand. Du må ikke... Han har fundet ud af med en mål. Er det mål? Ja. Ja, mand. Hvem har skud? Det gjorde Osman. Jeppe, Jeppe. Kom nu, kom nu, dreng. Det er vigtigt ikke, at jeg har. Lad os bare gæmpe den her nu. Hjælp! Yes! Bravo, Marcos! Det er meget svært både at snakke i telefon og fortælle hvordan det går. Nummer 8 eller andet. Nummer 6. Bravo, chef. Det er sådan fodbold. Bare pres altid. Pas på lang bold. Der kommer lang bold ud. Kom her, Lukas! Kom igen! Nej! Han er fri! Fiat! Hvad laver du, Sammy? Vise, vise!
Abdul, han retter på. Det er første gang, den er fire, det er fri nu. De kommer supermåler, hvis du har han fire. Han er også godt lige nu. Dæk op, dæk op, dæk op! Dæk op, dæk op, dæk op! Sammy, her! Noah! Skal jeg mange mål? Ja, det skal jeg. Hej. Hvor kan det være, der tager en Brav, Aris. Nu. Tak. Den er god. De kommer. Brav, Aris, kommer. Den er god. Aris, fald ikke ned. Vær sgu, lang. Lad Noah have den. Silas med dig inden, Silas. Ja, så spiller I bare. Stille og roligt. Spil nu bare, vi er masser, vi er tre hernede, roligt. Ja! Nul! Rundt, stille og roligt. Lad dem lige komme lidt op. Ej, bravo, Nul, de kommer. Hvad siger du? Ej, bravo, Harris, de kommer. Bravo. Sådan, Harris. Bravo. Godt spillet. Lukas! Inden du afslutter bolden, så får du ind og får ind og sørg for at få strukket resten og spark igennem. Godt, Sammy. Støtte, kom bare i støtte, hvis der. Og støtte her, der er støtte på. Jamen, vi skal finde genbrug nu! Ej, Rav, kom nu igen! Og flytte! Sammy! Bravo! Bravo! Kom nu, taktik, dron! Silas, falde!
snakke om, nu er det bare brug på. Tag din tid, så du har muligheden for det. Så er vi der, Rav. Vi kan lige... Kom, Sandas. Ja, okay. Har du lavet lige...